Hej, det er Lone fra Krogkunst. Jeg vil gerne i samarbejde med Stop & Sy vise, hvordan du opretter en MySoNet-konto og laver plads, så du har mulighed for at gemme projekter. Jeg har logget mig ind på faf.com. Det kunne lige så godt have været huskvarnaviking.com. MySoNet ligger det samme sted. Lige nu er jeg havnet på den amerikanske side. Det er ikke altid nemt at vide, om man havner på den amerikanske eller på den danske side, men for at komme over på den danske side, så går jeg herop i flaget, og så vælger jeg Europe. Jeg vælger Danmark. Og jeg vælger Danish. Og så er jeg på vej ind på den danske side, og den var her. Så klikker jeg heroppe på MySoNet-ikonet. Og jeg klikker på Account. Og så klikker jeg hernede på Registrer. Ja, jeg er ældre end 13 år. Jeg hedder Lone. Og jeg vælger lige her ikke at lave autoudfyld. Så kan jeg nemlig ikke få lov til at lave en konto. Så kan jeg, for jeg har allerede lavet en konto, men jeg laver lige en konto på en ny mail her. Så jeg kan vise jer, hvordan man gør. Efter min mailadresse har jeg mulighed for at indtaste mit eget password. Og det skal jeg bekræfte. Og så registrerer jeg. Så får jeg en mail tilsendt, at jeg skal bekræfte min konto, og jeg bekræfter min registrering. Og så skal jeg logge ind en gang til. Den kom der. Og skrive mit password. Og logge ind. Nu er jeg inde, og som I kan se her, så står der faktisk også Husqvarna Viking hernede, så det er nøjagtigt den samme side, vi kommer ind, uanset om vi har Faf eller Husqvarna Viking-maskiner. Så skal jeg for at få noget plads til at gemme projekter lavet i Project Creator, så skal jeg gå ind, og det kan jeg faktisk gøre på to måder. Jeg kan logge mig på en Wi-Fi-maskine. Det kan I gøre hos jeres forhandler. Log på en maskine og log af igen. I kan også gå ind og starte et projekt herinde, så får I automatisk plads, så I kan gemme projekter. Så jeg går ind, og så starter jeg et projekt herinde i Project Creator. Opret nyt projekt. Når jeg kommer herind, så skal jeg kalde mit første projekt et eller andet, og det kan jeg bare kalde. Første test. Jeg må ikke sige ø, så skriver vi, dette er en test. Og så skal jeg lægge et billede ind, og der står her, at billedet af projektet er påkrævet, så jeg finder et billede, og det er fuldstændig ligegyldigt, hvilket billede I bruger. Det skal bare være et meget, meget lille billede, altså det må ikke være et billede, der fylder mange megabytes. I kan se, mit billede det fylder ikke ret meget. Hvis jeg holder musen henover det, så fylder det 46 kilobyte. Jo mindre det er, jo mindre plads kommer det til at fylde ude på ude i jeres sky. Så jeg åbner. Og så laver jeg lige en hurtig beskrivelse. Sådan, og så står der hernede også, at jeg skal lave en overskrift, og jeg skriver bare en gang mere. Og jeg skal jo skrive en tekst. Sådan, så kan jeg få lov til at gemme mit projekt. Hvis jeg ikke har udfyldt alle de steder, hvor der står, skal udfyldes, så kan jeg ikke få lov til at gemme. Så trykker jeg gem. Og så er mit projekt gemt, og dermed har jeg fået oprettet plads i skyen til, at jeg kan downloade og gemme de projekter, vi sender ud her som adventsprojekter. Har du spørgsmål i forbindelse med oprettelse af din
MySonet-konto, så kontakt din forhandler og få hjælp der. Rigtig god fornøjelse!